I dag er det en ny dag. Kan du lukke røvcomputer? I dag er det en ny dag, og vi skal vlogge. Så stop dog. Og vi skal vlogge i dag. Vi skal lave clickbait. Det starter over clickbait, men jeg håber, jeg har kunne leve med det. Jeg skal købe julegaver. Det har jeg stadig ikke fået gjort, og det er den 22. i dag, så det er jul i overmorgen. Så det kunne godt være, at man lige skulle tage sig sammen og få op og købe julegaver. Klokken er 5 nu, og nu tager vi op til Ruskercenteret for at købe det. Jeg skal købe de sidste julegaver, jeg mangler, for jeg har egentlig kun købt én julegave til Freja. Så ja, jeg har ikke fået filmet så meget i dag, for jeg sidder og redigeret, men det er heldigvis blevet færdigt med nu, og den sidste video er ved at eksportere, og så skal jeg sende dem alle sammen, så der er lige nogen, der kan se dem og godkende dem, dem jeg laver det for. Men det får I masser at se til. Nu skal vi i hvert fald op og købe julegaver, eller jeg skal. Så har vi fået mad nu, Burger King, og så har jeg fået købt alle julegaver, skur og mandelgaver, som jeg skal have med den 24. og sådan noget. Så er alt ordnet. Nu skal jeg hjem, og så ved jeg ikke, hvad det står på der, det må vi finde ud af. Dejligt. Klokken den er 20:12. Jeg har ikke fået filmet så meget i dag, fordi jeg faktisk ikke lavet så meget i dag. Dagen er ikke stået på det vilde. Nu har jeg lavet det her clickbait her i en halv uge. Lidt over en halv uge, har jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvad dag det er, men det er der omkring, hvor jeg skulle lave clickbait hver dag. Og ja, det har fået flere visninger lidt. Jeg kan stadig se, det bare visninger, fordi folk går ind og trykker. Det er ikke fordi YouTube, de pusher den ud på den måde. Det jeg er kommet frem til, og det jeg er rimelig sikker på, det er, at det YouTube, de kigger efter, det er det, de kalder view time. Nu bliver det fint. Det er egentlig bare, hvor lang tid der bliver set af ens videoer. Men jeg ved bare, at nu så går de meget efter med. Jeg tror stadig, det der med, at de pusher gamle videoer mere ud. Men altså, hvis jeg skal mere ud og blive anbefalet af YouTube, så skal de kunne se, at folk, de ser mine videoer, og de ser meget af det. Lad os sige, at alle mine vlogs er 3 minutter lange, som nogle gange er de. Så kan det godt være, at folk ser videoen til ende, men de ser stadig kun 3 minutter. I forhold til, lad os sige, at jeg har lavet en video på 8 minutter, og folk måske ikke ser den til ende, men de ser 5 minutter. Så bliver viewtime højere alligevel, og så vil de stadig pushe den ud. Så det, de egentlig lidt siger, uden egentlig at... Altså, det er ikke gåsøjne, det jeg siger nu. Men hvis jeg bare snakker lort i længere tid, og folk de ser det lort længere tid, det er egentlig bedre, end jeg laver 3 minutter, som måske er, altså, er ikke bare mig, der sidder og prøver at gøre videoen længere, hvis I forstår. Når i løbet af en dag, så filmer jeg det, jeg kan nå. Jeg filmer alt det, jeg kan nå. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke vil lave mine videoer længere, det er bare fordi, jeg ikke har nået at kunne gøre det, og jeg har ikke haft noget at snakke om. Så kan jeg godt prøve at sidde og tænke over, at jeg skal have noget at snakke om. Nu sidder jeg og snakker om det her, fordi jeg det følte jeg for. Jeg vil heller ikke bare lige pludselig finde et eller andet mærkeligt at snakke om, hvis det ikke giver mening i løbet af dagen. Altså jeg forstår det, hvis det er et eller andet, jeg har løbet ind i dagen. Og så begynder jeg at snakke om det, fordi jeg, det giver relevans til det. YouTube vil nok bare gerne have, at man laver nogle længere videoer, så der er mere at se, så folk de ser det. Altså, det er det. YouTube kan jo ikke se, hvad for indhold jeg laver. Altså hvis jeg sad og sked i 8 minutter, og I bare sad og bare, oh, wow, fuck, det er vildt det her, det skal vi bare se. Så vil de jo pushe det, fordi folk de ser det. Og kan det godt være, at I vil gå ind og sætte noget aldersbegrænsning på, men det stadigvæk I gør. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil frem til. Jeg tror bare, det er det der med, at, altså, at jeg selvfølgelig hjælper clickbait. Altså, det får folk til at gå ind og se videoen. Og den form for clickbait, jeg har lavet de her dage her, har jo været sådan markant lort, fordi at det bare har været noget, der jeg slet ikke har givet mening, og det var bare, jeg gør det både for at vise på her, det jeg gør normalt, er ikke det, der er clickbait. Altså det er som om, at ordet clickbait har bare mistet sin betydning, fordi at alt er bare clickbait nu åbenbart. Hey, har du lavet en titel, der fanger lidt?
clickbait. Hey, laver du et thumbnail, der fik mig til faktisk at ville trykke ind på videoen? Hey, det er clickbait, det der, fordi... du fik mig til at klikke jo. Jamen, der sker jo det altså, titlen har det noget med videoen at gøre. Ja, men du fik mig til at trykke, gør. Så det... Ja. Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg vil frem til. Det er fint nok. Jeg vil bare egentlig gerne bare lave mine vlogs. Min daily vlogs. Det er egentlig bare det, jeg gerne vil. Så må I se med, om I har lyst eller ej. Jeg tror lige, jeg kører den her uge færdig her med clickbait. Bare for at køre den færdig, og så laver jeg bare de her normale titler, jeg altid har lavet. Men altså, jeg tror, jeg hopper i seng nu, for jeg har faktisk ikke mere at snakke om. Og jeg gider ikke til at bare sidde og gøre videoen lang for at gøre den lang. Så i morgen er den 23. Og så er det snart juleaften, som man kan regne ud. I dag er den 22. sjov nok. Når I ser den her video, så er den lagt op. Det er fuldstændig meget. Det er snart den 24. Det bliver hyggeligt. Jeg skal have Freja juleaften. Det glæder mig sindssygt meget til. At holde jul med hende. Og i morgen. Jeg har fået købt alle gaverne og alt det, hvis det har jeg også set. Så jeg har fået sendt alt det videopjat, og det har jeg også fortalt. Jeg har fortalt det hele i morgen. Jeg ved faktisk ikke, hvor fanden jeg skal ud. Jeg skal have købt noget, jeg skal have med anden juledag til julefrokost, eller ikke julefrokost, altså sådan noget, ja, anden juledag, I ved det, hvis I holder sådan noget med jeres forældre og familie. Jeg skal ud, fordi jeg skal have noget med, det skal man, når man bliver ældre, åbenbart. De andre år, der har bare kunne få kringlet mig til, at jeg skulle have salt og peber med. I år, der skal jeg have leverpostej med, varm leverpostej. Den er nok ikke varm, når jeg kommer derover, men den skal varmes derover. Og bacon og champagne og alt muligt pjat, så det skal jeg have lavet. Jeg tror ikke, jeg laver på stejl for bunden. Det er nok bedst, jeg laver med det. Nå, det er fuldstændig meget, det skal over at købe morgen og sådan noget, så det ser I der. Og det bliver spændende. Hey, jeg synes, I skal tune ind i morgen til min kanal her på Kasper Harding. Der kommer en vlog igen i morgen. Der er vlogs hver dag. I kan se den, jeg lagde op i går. Det er sindssygt, det gør. Husk at tune ind i morgen, for der kommer der rigtig spændende vlog. Og det er noget, YouTube kan lide, hvis I gør det. Så kom her lige ind igen i morgen. Vi ses i morgen. Hej hej.